Så er vi klar til anden afsnit. Video om jetmobilen fra Gæsø. Drengene nu lige vise motoren, hvordan den er bygget. Måske de kan fortælle lidt, hvordan de har lavet den. Så er vi oppe her, og hvor der er nogle tandhjul og sådan noget, og så når man kører, så drejer de sådan rundt og sådan noget. Og så kan man vise benzinen. Og så kan man, hvis du lige kommer, så når man gør sådan her, så kan vi se funktionen her. Så er det lige sådan en lang stang, og så kan Ja. ellers så. Hvordan er førerkabinen derinde? Er der noget specielt ved den, vi skal se? Ja, altså hernede. Ej, rødt sæde, kan jeg se. Flot. Hernede. Ja. Der er det også noget. Så kan den også godt. Der er sådan en lille tandhjul. Men der er vi lige på noget lidt sådan her. Okay. Super. Jeg tror, vi lige til sidst lige får et billede, hvor vi har klappen slået ned, så vi kan se jetmobilen fuldt ud. Ja, på siden. Sådan slår vi klappen ned. Sådan. Og så ser den sådan her ud. Sådan her. Og foran. Og foran. Flot, drenge.